Mange har jo en rest af noget risalamande i overskud. Og det har jeg her. Mm-hmm. Og det kan man jo lave om til en helt ny dessert, som ikke er risalamande, men som vi laver til en isalamande-bombe. Isalamande? Ja, så jeg tager simpelthen en rest af noget risalamande. Ja, og hvad, er du cirka på halv, eller hvad skal man gøre? Der er sådan cirka en tredjedel og to tredjedel. Ja. Og det andet er bare vaniljeis? Det er simpelthen bare vaniljeis. Jeg har rørt til sådan en lidt tyk soft ice, og så lige noget vanilje. Hvor lang tid skal de der så have i en fryser, før de er klar? De må meget gerne få en 3-4-5 timer. Okay. Men ellers så skal de i hvert fald, altså hvis man har tid, så gør det gerne til natten over. De kommer simpelthen til at se sådan her ud. Ej, den skal åbnes simpelthen. Som åbnes, og så propper man desserten ud og lægger den pænt på tallerkenen. Og den skal vende på hovedet, kan jeg se. Ja, tak. Og så er der noget med, om du er ved at stå for pynten, som er hvad? Jeg står bare med en helt almindelig marengs, lavet på æggehvid og flormelis. Så dutter man jo bare den ud over, og så skal den jo simpelthen brændes. Hvis du ikke har sådan en fancy brænder her. Ja. Så kan du sagtens tage den her og putte under grill i ovnen, altså i 10 sekunder. Nej, du skal holde øje med det. Du skal holde virkelig meget øje med. Jeg tænker, Mette, nu laver jeg min. Og så kan du få lov. Så kan jeg lige få lov på. Jamen, Mikke, nu vil jeg ikke for noget. Jeg kan godt lide dig. Det er jo også to, der er kompagnon herude. Og den er jo bare gæst. Men hendes er bare lidt flottere end din. Jeg tror, Mette har øvet sig hjemmefra. Og nu er vi ved at skulle lave the cherry. Hørte I det? The cherry on top, præcis. Som er en kirsebær milkshake. Nu hylder vi kirsebæren, yes. Og her har jeg simpelthen kogt en kirsebærsirup på noget amarena kirsebærsaft med noget sukker, som Peter lige dekorerer glaset med, så får vi nemlig lige sådan en flot effekt. Vaniljeis, mælk, jordbær, kirsebær, og hvis man havde lyst, kunne man også komme lidt ekstra vaniljesukker i og sådan noget. Og nu larmer du lidt. Så, Peter, er du klar med glasene? Yes. Og vi forestiller os simpelthen, det der, det er kirsebærsovsen fra aftenen før, der lige er blevet til shakes. Julemanden holder ikke en slankelinje. Jeg har gået til den. Prøv at se, jeg har bare spist og drukket, og jeg lever, og jeg... Men jeg kan stadig bevæge mig. Så topper man den simpelthen med en god klat flødeskum. Nu er det jo jul, ikke? Mm-hmm. Og der er ikke noget, der siger mere jul, end de her fine julestokke. Så der skal der lige krydses en lille julestok på. Og så er der en der, og... Så har vi selvfølgelig vores julesugerør. Nej. Skål og glædelig jul. Skål derude. Skål til jer. Er den ikke god? Ja. Den er fræk. Ja. Top dirty. Det der jordbær twist, det var altså godt tænkt. Den er virkelig fræk.